handsome. I dag har vi Lukas med. Han er min overnabo. Og vi skal lave, som I kan se, Charlie Charlie Challenge. Og okay, det går ud på, det er, at man skal sige Charlie Charlie. Og så bevæger jeg den. Et eller andet. Ej, du prøvede! Ej! Ej, puha! Vi ses lige til, at prutten er væk. Og nu er prutten væk. Og nu skal vi begynde. Han kan stadigvæk. Og, ja. Okay, nu starter vi. Hvad skal vi spørge den om? Om den er dum? Okay. Ja. Charlie, Charlie, er du dum? What? Okay, der skete så ikke noget. Charlie, Charlie, er du dum? Okay. Charlie, Charlie, er du dum? Charlie, Charlie, er du her? Charlie, Charlie, can we play? Det siger nemlig på engelsk, brugerne, så tror jeg, at de forstår det. Men, Charlie, Charlie, can we play? Can we play? Can we play, baby? Nej, what? Det gik op på nej. Åh, så irriterende. Charlie, Charlie. Får jeg 1000 abonnenter i morgen? What? Jeg får ikke 10.000. Charlie, gør jeg det? Charlie, Charlie. Får jeg 10.000 abonnenter i morgen? Får jeg 10.000 abonnenter i morgen? Får jeg 10.000 abonnenter i morgen? Charlie, Charlie, dør jeg i morgen? Charlie, Charlie, ej, nu gider jeg ikke mere. Charlie, Charlie, dør jeg i morgen? Skal jeg ikke prøve med en anden blyant? Jo. Prøv at vente et øjeblik. Ja. Ja. Vi ses i dag. Sammen. Ja. Nu er vi tilbage. Og nu skal jeg prøve med en anden blyant, som jeg altid kalder den for den magiske. Det er lidt. Nej, det er sådan, den skal ligge. Og den er så mærkelig. Okay. Okay. Charlie, Charlie, can we play? Og se, den rykker sig. Hun er den ikke balanceret. Den skal balancere. Sådan der. Nu går det. Bomme! Okay, nu er det den magiske bjørn. Okay. Charlie, Charlie. Er jeg en lort? Er jeg en lort? Charlie, Charlie, can we play? Charlie, Charlie, are you here? What? What? Du gør ikke noget? Det er så typisk. Charlie, Charlie, can we play? Charlie, Charlie, can we play? No. Charlie, Charlie, can we play? Hvad? Det er god musik. Yeah, det er god musik. Ja.
Charlie, can we play? Charlie, are you here? Charlie, får jeg en abonnent i morgen? Jeg ved godt, det er meget lidt, men det gør jeg vist. Charlie, dør jeg? Nå. Ja. Okay, måske bliver det her min sidste video, jeg nogensinde kommer til at lave på grund af den sag, jeg er død i morgen. Husk at like og subscribe på grund af, at jeg dør i morgen. Så tak fordi I så med. Ja, hej. Kom ind, vi skulle lave en chili-challenge. Ja. Der er ikke flere chili. Ja, men det tror jeg, vi gør næste gang. Men ham her, jeg tror også, han dør i morgen. Så nej! Så lad lige mig prøve! Så subscribe og like. På grund af like, det er... Vil den gerne ned og tommelfinger eller op? Op eller ned? Ja, på grund af han døde. Eller subscribe mig, hvis... Eller like ham. Ja, på grund af jeg døde. På hans YouTube-kanal. Ja, vi ses. Hej.